Gardehusarer af fortid og nutid. Jeg bringer min varmeste lykønskning i anledning af Gardehusarregimentets 200-årsdags jubilæum. Sammenlignet med flere af hærens andre afdelinger er Gardehusarregimentet en af de yngre. Men jeg bringer en tak for den nidkærhed, den arbejdsinteresse og den loyalitet overfor det regimentet, overfor vores forsvar, som Gardehusarregimentet igennem de 200 år har vist. Som erindring om denne jubilæumsdag har jeg den ære at overrække nye bånd til standarden. Og jeg gør det med mine bedste ønsker om en lys og lykkelig fremtid for Gardehusarregimentet. Til ære og gavn for vores fædreland. Gør standarden frem.
1940 flyttede Gardehusarregimentet til Næstved. I langt over 100 år havde regimentet ligget i Københavns omegn og fra 1898 på Østerbros kaserne, men pladsen blev for snæver. Den nye tid krævede garager i stedet for stalle. Motorkøretøjerne skal jo passes og plejes, ligesom hesten i gamle dage. Også svømningen er vigtig i den fysiske træning, og mandskabet nyder på en varm dag at springe på hovedet i bassinet. Her slapper man af på en af kasernens samlingsstuer. Men en dag hører de selv til de gamle årgange, og så forstår de, hvad det er for en højtidelig dag. Der indledes med parade, og den beredne eskadron har haft travlt med at bringe gallaen i orden. Det er jo et sagkyndigt publikum, de skal møde. Det er klart, at det giver i en gammel soldat, når standarden føres forbi med fanebåndene, der vidner om regimentets indsats i træfningerne ved Gadebusch og Seested i 1813 og ved Jævel i 1850. They're too old to... We buy the horses when they're about 4 to 6 before we buy them. And the oldest horse we've got now is 29 years old, so he is really old. That's Work anymore? No, no, that's in the store. Yes. Oh dear. We ride the horse every day. Yes. We got there every Monday. We have the chicken every Monday to see if they.
story of my life is very plain to read. It starts the day you came and ends the day you leave. The story of my life begins and ends with you. The names are still the same, and the story's still the truth. I was alone, you found me waiting and made me your own. I was afraid that somehow I never could be the man that you wanted of me. You're the story of my life, and every word is true. Each chapter sings your name, each page begins with you. Stay with me here, share with me, care with me, stay and be near. And when it began, I'd lie awake every night, just knowing somewhere deep inside that our love affair just might rise. The story of my life, so very plain to read. It starts the day you came and ends the day you leave. Der står, at hesteskadronen, de var ude og ride og alt det der. I 62 andet jubilæet nede i Sønderjylland. Og så havde skudt til Jobson, men det var gået så godt ud. Så det er et rimelig godt arbejde.
mange penge, trods alt. 1.040.000. Ja. Det er gældfri. Ja. Nu har nok sagt, det er mange år, så gået og... Lige et øjeblik,
sig om, og han sagde, det er i grunden mærkeligt at køre med en regimentschef, der er yngre end mig selv. Han har allerede begyndt at træne i dag. Det andet var, at jeg spurgte forsigtigt de to herrer præsidenter, kan dette arrangement foregå uden dekorationer og uden jakke? Svaret var nej, så jeg håber, at jeg, der har smidt langt, I nyder det. I år er det første gang efter sammenlægningen, vi afprøver den skabelon, vi forestiller os skal være den fremtidige. Eventuelt hver andet år kombineret med et større åbent husarrangement, som vi ikke har følt, vi har haft kræfter til endnu. I har sikkert i pressen hørt, at den økonomiske situation i hæren er lidt ugennemskuelig i øjeblikket. Det har medført ansættelsesstop, revurdering af budgetter, indskrænkning af aktiviteter. Vores policy ved GOR har været i forbindelse med disse nedskæringer, og er, at nedskæringerne skal ikke ramme de værnepligtige i væsentlig grad, og det holder vi. Der bliver også med øjeblikkelig virkning forbudt aktiviteter fra fredag kl. 17 til mandag kl. 07.00. Hvilket betyder for dem og jer, der ikke er klar over det, at det kan altså ikke være en lørdag i dag. I årets løb, eller rettere sagt siden sidste gang, har jeg sammen med Karen, det er min kone, været med til 2 flotte arrangementer, 90 års jubilæer ved henholdsvis Frederiksborg Amt, Gardehusarforening og Københavns Gardehusarforening. Desværre kunne vi ikke være med på Fyn, fordi man havde valgt at lægge 2 arrangementer samtidig. Vi er meget glade for disse invitationer, og mange tak for det. 5. bataljon Soldaterforening blev nedlagt sidste år. Det var jo i virkeligheden en del af Sjællandske Livregiment fra omkring, jeg kan ikke tænke så langt tilbage, men de var i hvert fald garnisoneret i Odense, blandt andet under 2. verdenskrig, og gjorde det en stor indsats. Forbindelsen fra 5. bataljon Soldaterforening til moderregimentet var i det store hele ikke eksisterende, men det lykkedes os dog at få at vide, at det blev nedlagt, og regimentet sendte et telegram til deres sidste samling. Lad mig benytte lejligheden her til at sige, at den 20. september kl. 11 overrækker Hendes Majestæt Dronningen fane og estandard, eller estandard og fane, alt som man vil, til Gardehusarregimentet. Alle er velkomne. Vi kan ikke love af nogen speciel service bagefter, men jeg vil dog tro, at en del af messerne vil holde åbne. Det har jeg lært ved nogle af besøg ved soldaterforeningerne, at i virkeligheden er det, der holder sammen på alle jer, der er her i dag, det er de onde officerer, og vi var nødt til at stå imod, således at vi kunne have et godt sammenhold, når disse urimelige officerer, de behandlede os dårligt. Jeg har hørt flere gange. Lad mig fortælle en lille historie. Den er kort. Nogle af jer har hørt den før. Det er den unge husar, der kommer op til bataljonschefen, oberstløjtnanten, og forespørger om at komme på officerskolen. Oberstløjtnanten kigger op i loftet og siger, ja, det er vel den sædvanlige historie om, at kan man ikke blive andet, så kan man altid blive officer. Hertil svarer husaren, nej, herr oberstløjtnant, sådan er det ikke mere. Fortsat en god dag.
the story of my life, and every word is true. Each chapter sings your name, each page begins with you. The story of my life, so very plain to read. It starts the day you came.